Jeg synes altså ikke, det er en særlig god idé alligevel. Kom nu, Laura. I morgen så kan du sige, at du har sort hår. Et spøgelseshus. Spøgelseshus? Hvad snakker du om? Men nu er man skræmme, Laura. Og jeg er ved, hvad det vil. Det var ikke for at skræmme, men... Der går en rygte om, at huset er hjemsøgt. Der ligger også en kniv. Fuck, det er noget andet her. Fuck, hvad er det? Ja, fem ikke. Ha, I skulle have set jer sidde. Hvad fuck laver du? Der var en stikkontakt. Men altså, er det ikke mærkeligt, at der stadig er lys herinde? Altså, det her hus bliver mere og mere creepy, jo længe tid vi er her. Nogen har et spil, vi kan spille. Hej, der er en for at gøre det hyggeligt. Hvad med flaske ellers, du peger på? Ja, kan du godt. Okay, du skal sige det pinligste, du nogensinde har gjort. Okay, men I skal svære, at I kan sige det til nogen. Ja, jeg svæver. Svæver? Ja. Okay, så i 7. klasse var jeg ude og morbade. Og så vælger jeg simpelthen at smide tøjet for en nøgenbade. Men... Da jeg skal til at gå op igen, så kommer Henrik, vores matematiklærer, ud med råden. Ikke en god dag. Nå, nu er det min tur. William. Du skal svære. Ej. Helt ærligt, altså, er det ikke lidt underligt? Er det fordi, du hellere vil kysse Laura? Ja, det kan vi også godt få arrangeret. Ej, stop jer selv. Altså, du ved ikke engang, om vi har lyst til det, og det er jo ikke sjovt for nogen. Whatever. Jeg skal ud og pisse. Nogen er med på nu? Det er også svært at drukke nu, ellers bliver det virkelig plant, det her. Ah! Er det faktisk bare det her alligevel? Er det okay? Det er ikke noget, der går ud.
dine fingre. Vi laver sikkert en syg prank igen. Prøv ring til ham. Okay. Kommer det derfra? Ja, det tror jeg også. Jeg lige vores telefoner her. Men... Det er sgu hans bold, der er på gulvet. Jeg vil ikke nemme det her, det er hans bold. Oliver, vi ved ikke, at du er i sengen. Oliver. Helt alene. Men endelig var der nogen, der var dumme nok til at gå herind. Jeg venner gør mig andre rundselskab, og nu vil jeg også tænke.